Ifølge Facebook selv havde over 3 millioner danskere en Facebook-profil i begyndelsen af 2013. Facebook er i dag et af de mest værdifulde børsnoterede firmaer i verden, og så er den service, de leverer til deres brugere, ganske gratis. Eller hvad? For så mange af os efterhånden er blevet opmærksom på, så betaler vi Facebook med informationer om os selv. Men hvor meget er et like egentlig værd for Facebook? Og hvor meget information om os har de adgang til? Og hvor meget af den information må de så sælge videre? Selv hvis vi får besvaret disse spørgsmål i dag, er det nok de færreste af os, der vil stoppe med at bruge Facebook. For Facebook leverer et fantastisk værktøj til mange ting i vores dagligdag. Du kan tjekke din kalender, skrive vigtige beskeder, blive bombarderet med nok nyhedshistorier til, at du aldrig behøver at bevæge dig ind på Politiken, DR eller nogen anden nyhedshjemmeside. Men hvordan vælger Facebook, hvilke artikler, der popper op i din newsfeed? Har du overhovedet et alsidigt nyhedsoverblik, hvis hovedparten af dine venner også er dine ligesindede? Disse spørgsmål forsøger vi at få svar på i dag, og så kan du lære at sammenstrikke et newsfeed med de historier, du faktisk gerne vil se. Mit navn er Jakob Legar Sandorf. Velkommen til.